Når egoet dør, vågner sjælen. Se livets udfordringer som en chance for at vokse. Respekter dig selv over alt andet. Tag beslutninger og gør dem derefter rigtige. Sigt efter månen, og hvis du misser, vil du stadig være blandt stjernerne. Nogle kampe skal du kæmpe alene. Den største gave, du kan modtage, er endnu en dag i livet. For at få fuld værdi af glæde skal du have nogen at dele den med. Stilhed er bedre end meningsløse ord. Udfordre dig selv, det er den eneste vej, der fører til vækst. Se ikke tilbage med fortrydelse, se fremad med håb. Elsk en person, der gør sit bedste for at forstå dig. Overtænkning gør intet andet end at dræbe din lykke. Vi formes af vores tanker, vi bliver, hvad vi tænker. Kunsten at leve lykkeligt er at leve kun i nuet. Visdom, der er grundigt lært, vil aldrig blive glemt. Stræb efter at være den bedste version af dig selv. Hvis du ikke kan få en trofast ven, så vær din egen ven. I vrede bør vi afholde os fra både tale og handling. Uanset hvor hård fortiden er, kan du altid begynde igen. Manglen på penge er roden til alt ondt. Hold dig rolig, for intet varer evigt. For at helbrede et sår skal du stoppe med at røre ved det. Det er svært at gå mange livsstier på samme tid. Ærlighed er den bedste politik, når der er penge i det. Nogen drømmer om de ting, du tager for givet. Lad ikke gårsdagen tage for meget af din dag. Livet handler om at prøve ting, lave fejl og lære af dem. Bag hver fiasko er der en erfaring, du har opnået. For at være klog skal du undgå negativ selvsnak, multitasking, informationsoverload og udsættelse af opgaver. Bøger er dine trofaste følgesvende. Nogle gange vil du aldrig kende værdien af et øjeblik, før det bliver et minde. I krigstider falder loven tavs. Nogle farveler sætter dig fri. Fremtiden tilhører dem, der tror på deres drømmes skønhed. Ud af vanskeligheder vokser mirakler. De dage, hvor du ikke har lyst til at gøre noget, er de dage, du skal gøre mest.